Der har været mange op- og nedture for YouTube siden 2005, hvor siden gik i luften. Og jeg tænkte, det ville være på tide, at jeg laver en top 10 om netop den her side, som vi alle sammen elsker at bruge. Så derfor tænkte jeg, kunne jeg finde 10 facts om YouTube, som du måske ikke kendte til. Men før vi kommer i gang, så husk lige at efterlade et kæmpestort like og abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og så tjek lige mit merch ud, ellers så sender jeg nogle vilde velociraptor efter dig. Hvis I køber en t-shirt eller en hoodie før den 16. august, så får I et Pokémon-kort med min autograf med i ordren. Så skynd jer lige. På 10. pladsen har historien om den allerførste video, som blev uploadet til YouTube. Og det blev den 23. april 2005. Og det var simpelthen Javed Karim, som er en af grundlæggerne af YouTube, som uploadede den her video. I videoen der ser man Javed stå foran en elefant i San Diego's zoologiske have og fortælle lidt om elefanten. The cool thing about these guys is that they have really, really, really long fronts. Og den her video har til dags dato altså fået lidt over 100 millioner views, hvilket ikke er så meget igen, kan man sige, når man tænker på, at det er den allerførste video på YouTube. Men alligevel, det er lidt flere video views, end jeg har, kan man vist godt sige. Så Javed Karim var en af grundlæggerne af YouTube, og han fandt på YouTube sammen med nogle af hans kollegaer, imens han arbejdede hos PayPal. Og der blev det enige om, at de hellere sådan ville lave deres egen hjemmeside, hvor man kunne dele videoer med hinanden. Og det kan man sige, det var en ret lukrativ idé. På 9. pladsen har jeg en interessant fact om, hvor populær YouTube i virkeligheden er. Det er nemlig sådan, at når du bruger eksempelvis Google til at søge på, så bruger du faktisk verdens mest populære hjemmeside til at søge på. Det vil sige, at der er allerflest mennesker i verden, som går ind på Google og søger og bruger den hjemmeside hver dag. På 2. pladsen, altså den anden mest brugte hjemmeside i hele verden, der ligger YouTube. For YouTube er altså også ejet af Google. Så Google ejer nærmest hele internettet, kan det godt føles som om nogle gange. En anden lille sjov fact om YouTube, det er, at det er verdens anden mest brugte søgemaskine. Altså hvis man kunne kategorisere det som en søgemaskine og ikke kun en videodelingsside. Og det giver rigtig, rigtig god mening, fordi jeg har eksempelvis brugt YouTube til at søge på, hvordan man lapper en cykel, eller hvordan man laver et eller andet IKEA-skrivebord. Og så har jeg også brugt det til, hvordan man sådan fikser en computer, eller hvordan man lærer After Effects. Jeg har lært rigtig meget på YouTube. Hvad har I lært på YouTube? Skriv nede i kommentarfeltet. Lige nu er jagten på Charizard den mest populære YouTube-video på min kanal, og det er en video, hvor jeg åbner Pokémon-kort sammen med Lasse Vestergaard og min grandfætter William. Men hvad er egentlig den mest populære YouTube-video i hele verden? I mange år, der var det Psy's Gangnam Style, som var en landeplage i stort set alle lande i hele verden. Gangnam Style. Det var faktisk sådan, at YouTube blev nødt til at ændre den måde, de talte views på, fordi den simpelthen nåede alle rekorder og nåede på det maksimum. Og hvis de ikke ændrede på det, jamen så ville man ikke kunne se, hvor mange views den her video havde. Men i dag, der er det faktisk ikke Psy's Gangnam Style. I dag er det i stedet for Luis Fonsi's musikvideo Despacito, som har over 7 milliarder visninger lige nu. I Danmark har vi dog en, der er deroppe af, og det er nemlig Mø, som er med i den sang fra en Major Lazer, der hedder Lean On, som har 2,8 milliarder visninger lige nu. Nogle gange kan YouTube godt føles som en af de mest opslidende popularitetskonkurrencer nogensinde, og det er totalt nådesløst på den her platform. For hvis din seer ikke kan lide dine videoer, ja, så disliker de med det samme. Og derfor tænker jeg, hvad er en af de mest dislikede videoer nogensinde? Og i mange år, der var det faktisk Justin Bieber sang Baby, som folk absolut ikke kunne lide. Og det har nok mere noget at gøre med, hvordan Justin Bieber i virkeligheden opførte sig, mere end hvor god sangen var. For jeg må indrømme, at ham der, Justin Bieber, han er okay. Altså, han er ikke lige så god som den rigtige Justin, som selvfølgelig er Justin Timberlake, som I kan bare fight mig ned i kommentarfeltet, fordi det er den rigtige Justin. Og sådan er det bare. Men Justin Biebers Baby blev dog overgået for uventet side, nemlig af YouTube selv i 2018, da de udgav årets YouTube Rewind, som har i skrivende stund lidt over 17 millioner dislikes. Og hvorfor blev den så disliket? Jo, det var mange, mange forskellige grunde. En af grundene var, at rigtig mange YouTubere kom ud og sagde, at de blev behandlet rigtig, rigtig dårligt på optagelserne. Hvilket var et kæmpe problem, og de frarådede alle til at gå med til at være med i de her videoer, fordi det var så skidt og dårlige arbejdsforhold at være med i de her videoer. Derudover
så følte mange, at den her video mere blev lavet som et marketingstunt og ikke en fejring af YouTube og YouTuber generelt. Derudover var der rigtig mange mennesker med fra traditionelle medier i den her video og ikke YouTube-kreatører. Og det blev folk rigtig sure over, eksempelvis startede videoen med Will Smith, som mange ikke rigtig synes er en rigtig YouTuber. Åh, lad os have! Sømmet i kisten til den her video kommer nok af, at der er rigtig mange YouTuber, der ikke er med i den her video, som folk elsker. Eksempelvis PewDiePie, som var kommet i lidt af et kontrovers, fordi han havde råbt noget, han ikke skulle have sagt på en bro i et spil, der hedder PUBG. Og hans fravær kunne føles, og mange de skrev, at de gerne ville have de gode YouTube Rewinds tilbage fra 2014 og 2013. På tilpladsen har historien om den svenske Felix Kjellberg, som i mange år havde verdens mest abonnerede YouTube-kanal, nemlig med kanalen PewDiePie, som stadig går i bedste velgående. Dog var det sådan, at den indiske YouTube-kanal T-Series begyndte at indhente PewDiePie, og T-Series, de laver altså Bollywood-film og musikvideoer i Indien, og det er ekstremt populært. Den her kamp mellem T-Series og PewDiePie startede en kæmpe meme-krig på YouTube, hvor at PewDiePie hele tiden prøvede at få folk fra internettet til at hjælpe ham, og folk begyndte at printe sådan sedler ud og give dem væk og lave alt muligt mærkeligt for at sørge for, at PewDiePie ville vinde den her krig. Og det var sådan, at det holdte i lang tid, hvor PewDiePie simpelthen blev ved med at være den, der var nummer et. Der var det sådan efter noget tid, at PewDiePie kastede håndklædet i ringen. Some people and some media has made this sub to PewDiePie thing about race or about politics or nationality. And I don't agree with that at all, and I want that to stop. Dog overgav PewDiePie sig ikke helt uden kamp og udgav et af de bedste diss tracks på YouTube, hvor han blandt andet kritiserede T-Series for at starte deres industri baseret på piratkopier af sange, og lige sådan sagde, at de måske havde nogle forbindelser til mafiaen. I'm sure right now there's nothing that you're doing that's illegal. Yeah, I'm certain that you haven't had collusions with the mafia. Den her video er konge, og jeg synes, I skal gå ind og se den. Kan du forstå dansk? Yes, I can. På femtepladsen er historien om de mest populære danske YouTuber, og hvis du ser på dem, der er dansktalende, så er den mest abonnerede kanal lige nu, det er Alexander Husums kanal, hvor han har 388.000 abonnenter. Første linker en ko. Jeg vil lige prøve at efterligne en ko. Okay, det gik ikke så godt. Men lige efter ham, der har vi altså Morten Mønster, som har 369.000 abonnenter og måske en dag får lov til at overgå Husum, hvem ved. Men hvis det er sådan, at du kigger lidt udenlandsk og ser på, hvad for nogle danskere, der klarer sig allerbedst på YouTube, og så lige ser bort fra Lego og sådan noget, som har nogle ret sindssyge kanaler, så har vi Mr. Craner, som lige nu har over 6 millioner abonnenter. Og han er lidt svær at finde i statistikkerne, fordi hans kanal er ikke sat som dansk, han er sat som amerikansk. Men ja, 6 millioner abonnenter, og så har han også rimelig mange visninger. Så han klarer det rigtig godt. Godt gået, Craner. På fjerdepladsen har jeg historien om, at YouTube godt kan lide at tage pis på dets brugere. Og 1. april hvert år, så er det sådan, at YouTube prøver at gøre det lidt sjovt på kanalen. Og det hele startede i 2008, hvor hele forsiden på YouTube og de videoer, der lå der, de redirectede til Rick Astley's Never Gonna Give You Up. Og hvis I ikke vidste det, så er det et meme, der hedder Rickrolling, hvor man simpelthen prøver at skjule, at et link eller et meme eller sådan noget, eller en video for den sags skyld, ændrer sig til at være Never Gonna Give You Up. Og noget, der er lidt sjovt og spøjst ved det her, det er, at det her meme har faktisk gjort, at Rick Astley's karriere har fået en revitalisering, og han er i dag kæmpe, kæmpe stor. Og det var også sådan, at sidste år, der spillede han på Tinderbox. Og der var det nærmest umuligt at komme til, fordi der var så mange mennesker, som ville se ham spille live. På tredje pladsen skal vi tilbage til år 2015, hvor det første Guldtuben blev afholdt i Bremen Teater i København. Og det var et awardshow for danske YouTubere. Det blev holdt næsten hvert år siden. Bare ikke sidste år, og nok ikke i år på grund af corona. Det er noget rod. Vi håber, det kommer tilbage på et eller andet tidspunkt. For på det tidspunkt, der var det som om, at traditionelle medier ikke rigtig vidste, hvor stort YouTube var blevet i Danmark. Og da det var helt udsolgt i Bremen Teater, der stod sindssygt mange mennesker i kø, så var det som om, at dem, der ligesom dækkede historien, de blev lidt overrasket over, hvor mange mennesker der var der. Jeg synes, vi skal gå tilbage i tiden og se på nogle af de interviews, jeg lavede backstage til det allerførste Guldtuben, hvor man kan se, hvor unge og søde mange af de største YouTuber var på det tidspunkt. Og så var det også sådan, at Armin vandt årets YouTuber det år. Og i dag, der uploader han en video hvert halve år.
To af rigtig mange internationale superstjerner fik deres start på YouTube. Den mest kendte er nok Justin Bieber, som uploadede en YouTube-video, hvor han var til en konkurrence som 12-årig og sang en sang. Og helt tilfældigvis, så var det sådan, at en meget, meget stor international sådan pladeproducer, der hedder Scott Brown, han så den her video og skrev til Justin Bieber og sagde, hey, kommer du ikke lige til USA? Jeg skal nok betale for turen, jeg skal nok betale for dit ophold. Jeg skal bare lige finde ud af, om jeg ikke kan gøre dig til en international superstjerne. Og det kunne han godt, og det var vist noget af en god investering at kaste de her penge i Justin Bieber. Udover Justin, jamen så er der også nogen som Billie Eilish, som er startet på YouTube. Så er der Pentatonix. Så er der faktisk også Ed Sheeran, som har uploadet på YouTube, før han blev kendt. Og så også Shawn Mendes, som mange kender. Så ja, der er rigtig mange store stjerner, der er blevet opdaget på YouTube. Så det kan være, at du skal begynde at uploade på YouTube, hvis du gerne vil blive opdaget som sanger eller sangerinde eller noget helt tredje. Før vi kommer videre til førstepladsen, så husk lige at efterlade et kæmpe stort fedt like. Og abonner på kanalen og tjek min merch ud. Og ja, så synes jeg bare, at vi skal komme videre til førstepladsen. På førstepladsen har jeg en lidt interessant fact, og det handler mere om, at du kan gå tilbage i tiden og se en masse meget interessante historiske klip på YouTube. Og det er noget af det, jeg allerbedst kan lide ved YouTube, det er, at man kan sådan arkivere og se klip, som du måske aldrig nogensinde ville have set, hvis det ikke var for YouTube. Jeg har tre klip, som jeg synes er super interessante, og I kan også skrive nogle flere nede i kommentarfeltet. Det første, det er fra 1894, og det er faktisk den allerførste kattevideo, som nogensinde er blevet optaget. Den er optaget i Thomas Edisons studie i USA, og den viser altså to katte, som bokser mod hinanden, og det er meget, meget bizart. Men det er altså den første kattevideo, ikke sådan uploadet til YouTube, men det er den første kattevideo, som nogensinde er lavet. Og det synes jeg er lidt spøjst og interessant. Den anden video, jeg gerne vil tale om, den er optaget i 1993. Og den er optaget på sådan et meget sådan high definition sådan videobånd, og det ser helt vildt mærkeligt ud, fordi det ser ud som om, du ser en moderne video, men den er optaget i 1993, så alt ser sindssygt moderne ud, og den er optaget i New York. Gå ind og se den, for det er super bizart at se den verden fra 1993, hvor ingen gik rundt med mobiltelefoner eller noget, og folk gik bare ned ad gaden og talte ikke i telefon og sådan noget, og det er super interessant. Det sidste klip, jeg har, er ret sørgeligt og sådan lidt hjemsøgende på samme tid, når man ser det. Det er nemlig de eneste klip, som eksisterer af Anne Frank fra den gang, hun levede. Og hvis I ikke ved, hvem hun er, så er hun en af de mest kendte kvinder nogensinde. Hun skrev en dagbog, og den dagbog, den skrev hun lige før, at 2. verdenskrig brød ud, og hende og hendes familie blev simpelthen deporteret og sendt til Auschwitz, som var en af de mest frygtelige KZ-lejre, som eksisterede under 2. verdenskrig, og hun kom desværre ikke levende tilbage fra den her tur. Så at se hende og hendes ansigt på de her videoklip, også selvom det er meget lidt, man ser hende, det er super interessant, og synes jeg, en af de sådan vigtigste ting, du kan bruge YouTube til, det er at se de her ikoniske videofiler, som mange opdager og får lagt op, så vi kan se dem forhåbentlig for altid. Tusind tak, fordi du har set med i den her video. Husk at efterlade et stort fedt like og abonner på kanalen. Og så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad jeg skal lave top 10 om næste gang. Og så tjek lige min merch ud, ikke? Og så ses vi bare. Og hej alle sammen.